Virginia, for fuck's sake! Gør der noget? Bro, det er stort. Det står bare og typer sig sådan. Hvad fanden er det? Fuck's sake! Hvad er der? Hey, hvad er der? Det var. Oh shit! Oh shit! Oh fucking shit! Okay. I have a stun. I have a stun thingy. I'm gonna stun you. Oh yeah, Virginia! Virginia! Bitch! Oh yeah, though. The stun thing doesn't work. It's jumping. It can jump. It can jump. Oh, jeg er død igen. I have to run. Oh. Skin it? Yeah. 3, 2, 1, go. Nå, nu kan jeg huske, hvad min mission var. Nej, jeg først skulle få færdiggjort den der. Så jeg har en mission for at lave YouTube ting, så skal jeg lave en intro, men jeg vil gerne lave en intro på toppen af bjerget, så jeg skal lave en zipline op til toppen af bjerget. Well, that obviously failed, because now we have this intro instead. Prøv at gætte på, hvad det er, jeg lige har fucket op på. Prøv at gætte, hvad jeg lige har fucket op på. Broen. Hvad? Broen eller zipline. The fact, at jeg bare kunne have lavet en zipline, i stedet for at lave en bro. Men det var for, at vi havde en zipline, og så færdiggjorde jeg broen. Så det eneste broen, jeg lavede til nu, det er Kelvin. Hej så, Kelvin. Hej Kelvin, nu kan jeg se dig. Og nu kan snart Bambi så komme over til mig, men hvis vi færdiggør den der bro. Hvilket er derfor, jeg bygger en zipline over til dig, så jeg kan få logs meget hurtigere. Jo, kig over. Kig over ved mig. Oh ja, nu har vi endelig fået besøg. Den der, pas på, den der, bare kom herover. Bare kom herover. Den er ikke det værd. Den kommer til at tage så meget fucking durability. Men vi har creep armor, så hvad fuck det her. Fuck gives a shit, it is Sons of the Forest. Nå, du så bare tilbage, eller hvad? Jeg stod bare sådan en peaceful day. Og så kommer han forbi. Og så kigger du bare bag, og... Skal vi smadre den, eller skal vi bare sige fuck den? Vi kan smadre den, eller vi kan sige fuck den. Jeg har lige brug for at gøre noget først. Ja, og jeg skal lige sætte den der simpelthen ud, så... Jeg tror faktisk, jeg skal noget lige nu, så jeg tror faktisk, jeg lige går over til det. Ja, jeg har lidt den samme følelse. Så. Jeg gider ikke lige blive slingshot af en masse kød. Jeg tror, den er på vej hen til dig. Never mind, den er på vej hen til mig. Well, we're gonna take it down. But you have a gun and I don't, so... Take your goddamn gun back then. I don't have a gun. Take it back. Take back the night. Okay, godt. Så kan jeg nu. Yeah, man. The zipline, it works. Dude, vi har en zipline til base. Den er op. Det er det, jeg sagde.
Jeg tager sgu bare min zipline tilbage. Ses. Well, I'm coming back. I have some wallets. I have a couple of Molotov cocktails. And they're ready to get served. Come here, little bitch. I'm gonna make you on fire. Virginia. Yeah, yeah. Molotov cocktail ready to get served. Jeg tror, den ser Virginia som en af dens egne. Det skulle godt være. Sådan der. Set fire. Er den død? Den er død. Sådan der. Klar. Vent lige, jeg har lige brug for. Okay, jeg må ikke tage et screenshot af den. Okay. 3, 2, 1, go. We find treasure. Fucking dens fjes. Eller the leg of the face. Okay, so now these two idiots are currently traveling across the island in a golf cart looking for a survival base of the military squad they're with, and that's what they're looking for. So that's what this is about. Now again, this is pretty stupid, because they are traveling in a golf cart across an island full of cannibals. It's open, they don't have any defense, they have to get out, and it's slow, and it's... And then there's James's old fucking relationships with these fucking golf carts. Oh. I have to edit that later on. And you guys have to see the worst stuff later on. I'll make you watch it. You're still locked in there. Fuck, shit, fuck. Jeg føler ikke, jeg kommer til at stole på, at du kører en bil. Jeg tror ikke, jeg kommer til at være inde i en bil med dig bag rattet. Nogensinde igen. Yep. Nej, det gør det fint nok. Prøv at se, vi der er i live. Jeg kommer til at tage min Night V næste gang. Åh, der er en camp. Run her down. Yeah. Oh, run him down. Seriøst. Oh, you're lucky, boy. Hey, der er en mystery deroppe. På bjerget. Og så er der også en bil fremad. Hvis du gerne vil tage bilen, så må du gerne tage den. Absolut. Okay. Jeg stopper lige. Ja. Wait, that's very flat. Helikopter! Kom bare actionmusik. Og militærcamp! Åh, for helvede da også, din idiot! Der er ikke på nogen vej. Helikopter, her! Her! Vent lige, ja, vent lige. Klar. Put in fucking flare, man! What you doing? Oh shit, GPS tracker, oh shit, cooking pot, oh shit. My house!
Me house! Alright, crossbow bolt. Crossbow bolt, crossbow bolt, crossbow bolt, crossbow bolt, crossbow bolt. Hvad fik jeg der? Silencer! Åh, det er fuldstændig ubrugeligt til mig. 4 granater. Fuck, der var en 4 granater. granater. Igen. Igen. Ja, måske skal vi bruge her. Okay, der er en note her. Der er en drone. Der er flere forskellige drones. Okay, anyways. Åh, der er tøj. Vent, Der er hoodies. ja, vent, der må lige læse det her. We did detect an unusual burst 7 months ago. Readings were similar to what we would see in a brief dimensional switch. Så der er et eller andet under den her ø, der er lavet til en anden dimension med så meget energi, at det åbnet op. Ja. Oh, that's not worrying at all. Hey, der er også buckshot ammo her. Det ser ud som om de klarede sig ret så godt indtil hvad de ikke gjorde. Ja, lige præcis. I'll be Har du noget sodavand? Sådan. Ja, det er for lidt soda. Hvorfor kan jeg give bare? Der er nogle arrows her, hvis du tager dem. Det er for lidt. Jamen, jeg har, men har du sodavand? Ja, men jeg har også en energibar, hvis du vil til den i stedet for. Nej, jeg har ikke brug for energibar. Jeg har bare brug for noget at drikke. Jeg kan ikke droppe den til gengæld. Jeg kan så give dig noget creepy armor. Jeg tror, du fik noget med creepy armor, men... Jamen, jeg kan ikke rigtig droppe sodavand. Det er problemet. Jo, det kan du godt. Kig på mig op og hold E'en indtil der popper sådan en ting op. Ja, lige præcis. Så scroller du bare ind til du finder sodavand, så klikker du bare på den. Sådan der. Jeg skal bare bruge en af dem. Jeg kunne også bare give dig noget vand i stedet for. Ja, fuck det. Jeg kunne også give dig en flying mancer. En flying what? En flying mancer. Sure. Ja. Men jeg har en flaske selv, men den er bare ikke fyldt. Det er en giftig svamp. Nej, bare glem det. Pil. Så der er bare 4 granater heroppe, som vi ikke kan holde. Fantastisk. Det er altid godt position. Det er altid godt at vide, at der er 4 granater. Et eller andet sted. Speaking of which... What? Jeg bruger på... Skal jeg putte en silencer på min pistol? Det skal du måske. Men jeg ved ikke, hvor meget det gør. Alrighty. Are you ready to be going? Am I ready to what? Be going. On more adventures. Hvor skal vi gå hen? Okay, nu hopper jeg lige op på min bil her. Okay, så bare prøv at følge efter mig. Vi kan gå ind til andet mystery på, der var nu. Lad mig lige prøve at se. Eller, nej, jeg mener Syd. Hvor er det nord henne? Det er fucking map. Ja, fuck. Coconut fuck. Shut up with your coconut cherry. Jeg er fucking træt af jeres coconut cherry, eller hvad fast noget. Nå, er det syd? Okay. Er det syd? Så er det som det der. Dropping down. Oh. Det er lige meget blå af mig. Holy shit. Dude. Det er det fucked up. Men der er en cave. Hvad er der? Der er en cave. Jamen, hvad er fucked up? Prøv at se. Det er bare... Der er så meget her. They broke his neck. Der er så meget her. Jeg ser bare en person, der kigger op. Jeg ser meget. Men han gør i hvert fald. Sådan så solar panels imens. Hej, vaskebjørn. Ja, you're cool. I know.
Oh. So that's what happened. That explains the dead body with the blood. Yeah. Thank you, Ned. Skal jeg spørge, hvorfor der ligger et lig foran mig? Eller skal jeg bare sige tak for hjælpen? Lige hvad jeg havde brug for. Sticky bombs, kan jeg lave sticky bombs? Nej, men jeg er fuldt stykke op på sticky bombs. Hvad? Kan du have meal packs? Sure. Jeg tror godt, jeg kan have nogle flere. Jeg skal også have nogle at spise. Der er nogle herhenne. Vent lige, der er også en support. Tape. Der er nogle her. Der er nogle her, hvis du ikke allerede har taget dem. Fantastisk. Så skal jeg lige. Så er der tarp, og så er der... Er der nemt noget? Sygt. Og vent lige, det er en af de der... Og I her? Ja, jeg er bare lidt god for... Det bliver instantly mørkt, lige snart jeg går tilbage her. Wow. Hvad fanden er det her? Yeah, we got it, man. We got the blueprint. Der er nogen vej. Taler du om? The blueprint. Hey, hvad taler du om? No, it's nothing. It's nothing. It's just for future. It's just for the future. Okay. Not weird in the slightest. No, but it is a very important blueprint. I mean, du kan bare samle kannibalen ihjel, men altså... Ja, en følelse, at du så går ind. Flere Hvorfor er der så mange babyer? Vi skal bare væk herfra, tror jeg. Det er noget, der er cursed. Tag bilen. Det er min bil. Tag dem og kør væk. Jeg har brug for at slå dem ihjel. Nej, der er altså... Bare kør. Kør mod bjerget. Cliff! Sø! Pas på, der er en sø. Der er en sø, der er en sø, pas på, der er en sø. Ja! Der er faktisk en... jeg tror, der er et gravsted her. Okay, diving. Get over here. Get over here. Here. Get over here. First I need water before the cave diving experience. No, it's so... Oh. Var det det? Goddamn, hvor jeg hader, når der ikke er noget brugbart og noget andet end junk. Men er der måske faktisk? Jeg tror faktisk, der er mere bagved. Ja, det kan godt være, der ikke er det. Nej, jeg ved det ikke. Det er min. Nej, ikke bare i Virginia.
Skal vi køre den her vej? Den eneste gang, jeg starter radioen. Så er den der coconut ting. Hvor du så gå ind? Den her vej. Skal vi ikke gå ind til den cave på zipline? Eller? Jeg ved bare ikke, hvad der er den her vej. Men der... Seriøst? Der er ikke noget hernede? Skal vi gå ind til en cave, der, hvor man rent faktisk har brug for en zipline? Hvor vi har en zipline? Ja. Men jeg Og jeg tror... føler ikke, der kommer til at være mere. Men jeg troede stadig, det var en exit, men nu det kan sgu godt være, det var en entrance. Ja, Virginia, kan du ikke sætte dig ind? Virginia, kan du sætte dig ind? Okay, du løber, præcis. Hun sagde, What should we do with a drunken sailor? What should we do with a drunken sailor? What should we do with a drunken sailor? Hvad satan? Snæller Bambis. Har du brug for en mat? Det ved jeg måske, ja. Okay, der er en mat lige her. Der er rent faktisk 2. Ja. Der er 3 cannibal camps i det her område. Der er et fly, Tons of money. Tons of junk. Pære. Tons of junk. Pære. Tons of money, I suppose. Oh, tons of money. Og noget tøj, og nogle CD'er, og... Zipline rope. Og det er det der... fuck, det ser stort ud. Det ser nice ud. Men fuck, hvor de dumme at bo her på den her ø. Hey, øen her, den koster kun sådan 3 millioner. Det er imponerende nok. Skal vi bo der? Ja. Yeah. Jeg tror bare, fordi ellers så kommer jeg hen og siger halløj så. Hvis du gerne vil angribe nogle snadder Bambis med en økse, ikke? Ja. Så skal du gøre det med den der lille starterøkse, fordi fuck, den er hurtig. Yep. Den er meget mere det værd at bruge den end den anden. Jeg kan meget bedre lide at bruge den for personal. Yes! Hej, kom nu her. James, I can see that your little axe is working perfectly to hunt those deer down. Perfectly. Sarcasm, obviously. That was fucking stupid. Men vi kan også fortsætte længere opad, fortsætte til højre, og så finde flere caves. Anyways, you lead the way. Sorry. I don't like driving off-road. Fuck!
Drift King. It's more like slide. Fuck, det er stejlt det her, det er sindssygt. Jeg kan næsten ikke se, hvad fanden det er. Hvad fanden? Efterlader du bare bilen, eller hvad? Hvad fanden er det for en opførsel? Det her, det er sådan en smuk udsigt. What the fuck? Oh, det den gør. The lighting. Well, I'm gonna see him in like 40 hours or something. There we go. Wait, so did we just drive uphill just for him to say, fuck you, see you later, bye-bye? And probably expected me to leave my car, but like, no. I would never betray my own car. That's too much. It's too much. I'm never gonna betray my car. Never. It is with me until the very end where I cannot get my car back. But I do in fact see some snow payments going after me. No! No! No. No. Hello. Move. Please. Oh yes. My friend. It still works. Don't worry. Don't worry, you're gonna be fine. You're gonna be fine. You're gonna be fine. Just gotta get in. I am never leaving her. And this is here where James's weird relationship with golf carts starts. And you'll soon find out how many he actually had, if you get my drift. Get it? Drift? Also James' joke, why the hell am I making jokes? Her name is Mary. And I would marry her. So early in the morning, hey, up she races way, hey, up she races. Hey. Hej. Kan du lide min stunt? Fucking hader dig. Ses. Yeah, goodbye. Drag fucking. What? You heard me. No, I actually didn't hear you. What did you say? Anyways, damerne først. Så det er dig. Who cares? Sådan der. Sådan der hopper af. That's what we needed. Der er bare en gigantisk sø. Oh, yeah. The drugs, give me the drugs. And the vodka, give me the vodka. Ja, vi skal møde den her sø. Goddammit. Yeah. Så mange hot dudes. Oh, While you were gone, I had all sorts of stuff happen. I got married. well, Time to swim. Nope, time to dive. Put him in the bed with it. so. And now everybody take out your crosses. And prepare to repent them, the demons. Oh, der er knogler. Oh, der er rebreather og noget mere cloth og sådan noget junk. Oh, der er en dimsvand lige. Jeg giver den sgu lige en...
En runner. Oh fucking shit. Hey, it's a woman. Oh, yeah, but wetsuit. Oh. That's gonna be you. Yeah, I'm gonna put some clothes on, man. I'm putting my hoodie on. Ooh. I think I saw. Oh, no, der var en af de der. No way back now. I don't like this. I hate it. Nah, it's gonna be fine. Oh, det var den der vej, vi skal hen. Jeg kan godt lide de der turisters, de er hyggelige. Der er flares og batteries and mats. Hey, ramen noodles! Where's the ramen noodles? Okay, vi skal lige huske. Hvis vi tager skade, er der mænd tilbage her. Okay, sure. Der er nogle kaldet snart bambis. Oh, shish! Nu kommer det! Der kommer nogen. Er der ingen nej, det er bare nogen, der kravler på L4. Hvad fanden? Og det var dig, der. Fuck, der er mange derinde. Skal vi ikke lige kaste en molotov? Jeg tænker på at kaste en molotov på dem. Alle sammen. Ja, jeg kan tage en granat Okay. derinde. Okay, sure. Ja. Jeg kaster den her på den. Oh, fuck. Granat. Jeg mener, der har været så mange granater, som ikke... God pointe. Jeg går bare rundt i granater. Er hun her? Back! Kast på granaterne der. Granater er måske ikke ret godt at bruge på de der store, du ved, walking shitheads. Der er ikke noget der. Jeg kunne bare lidt rundt. Tror du, vi kan lave gunpowder eller granater eller noget det der? Nej, det er noget man skal finde. Så man har ikke vel, ja. Nej. På ingen måde. Ja. Det var sådan bedre, hvis man lavede det. Grotte. Det betyder boss fight. En grotte betyder en boss fight. Det synes jeg bare. En større en. Der er en af de der ben, dem så. Granat. Shish. Der er ikke bare en ben i. Okay. Løb. Well, that did nothing. Er der flere? Okay, gå ikke derind. Bare lige for en sikker skyld. Det gør ikke en skid. Ja, god idé. Den er død. Okay, let's end. 3, 2, 1, go. Der er flere. Er der flere af de der store dimser? Der er endnu en. Jeg så absolut lige en tilbage. Jeg kan se en klam en af de der fingerdimser. Jeg er ret sikker på, at jeg så nogle dybere ind. Ja, men nu må vi tage step by step. Vi løber lidt bare igennem det. Vi skal jo have den, så vi bliver varmere. Fucking shit. Shit. Okay, 3, 2, 1, skin. Nu. Okay. Ja. Nej, den er der stadig. Den er der. Nå. Hvor fanden er den henne? Det er den. Shit. Fuck. Shit. Okay, slap af. Så dø dog for helvede. Sådan der, den er død. Er den? Ja, den er død. 3, okay, 2, 1, let's got it.
den her taser virker en lille smule... Det der var så godt teamwork. Ja. Og der er Det var sådan, hver eneste gang du løb mod det, så brugte jeg taseren. Ja, der er endnu en dims herovre. Pas på, pas på, pas på. Fucking shit! Åh, for helvede også. Sådan der. 3, 2, 1, go! Nå, nu kan jeg huske, hvad det der creeper armor minder mig om. Det minder mig om, hvis man tager en... Det var det smager af, eller det var ligner. Nå, der er signaldims her. Til helikopter. Og det er til din gun. Og der er mere gun armor herovre. Så var det, eller... Nej, den fortsætter. Ja. Maintenance bunker A. Det kommer til at være så fedt. Okay, det eneste jeg tager over, hvor fanden det der creeper armor blev af. Ja, forresten, hvorfor går du egentlig med en fakkel og ikke en lommelygte? Godt spørgsmål. Og det kommer til at svare på, at faklen kan lyse heroppe. Og kan også sætte ild til folk. Ja. Eller kan snart banks. Så det er bare sådan, okay. Og det er bare sådan cozy. Oh, money. Money. Altså, der skal jo være en gift shop et eller andet sted. Dykning. Demons. I remember this. I think there's supposed to be demons here. Demons. Hey. Tænk over det her, ikke? Ja. Tænk på... Get your cross out! And talk later! Når der var en eller anden vandstation. Oh fucking shit! Ja, altså jeg kan ikke lige tænke og fight samtidig, undskyld, men det kan jeg bare ikke. Hey. Vil du komme herover? Fucking shish! Now it's gone down. Der! Jeg kan huske det! Men jeg siger ikke noget. Men der kommer til at være fights. Med nogle klamme dimser her. Der er altid fights, right? Ja, men her der er lidt mere fights. Okay, det er der ikke Nej, der kommer en af de der ting ud af jorden. Granat. Jeg hørte bare et eller andet komme ud af jorden. Var der ikke noget, der kom ud af jorden? I got it. Sorry. I'm sorry. Men var det det? Var det? Prøv at se, det er det der vi så på den der ting. Shovel. Den der base, ja lige præcis. Så nu kan vi endelig komme ned til de her vigtige lokalisationer. Nice, man. Fordi igen, vi kan jo bare ikke krave med hænderne. Vi kan bruge ziplines, vi kan jo træne, vi kan fucking slå kannibaler ihjel, men vi kan ikke krave med vores hænder. Tænk over det her. Hvordan kan du regne noget? Økse. Ja. Ja, men vi kan bygge mure med vores bare hænder. Vi kan, vi kan kaste Molotov cocktails på tingester. Vi kan crafte ting i et inventory, der er meget større end vores fucking lommer, men alligevel vi kan ikke grave ting op med vores hænder.